Jeg har drømt, der var nogen, der trådt på mig her hele tiden. Det var ikke en drøm. Var rigtigt? Har jeg gået og trådt på mig hele natten? Yes, vi er simpelthen stået op, og mig og Rebecca, vi har ligget her og sovet hele natten. Ja, det skulle vi jo meget gerne have sovet her hele natten. Nu er det lidt underligt, hvis vi havde sovet et andet sted halvdelen af natten. Nå, men Oscar og Josefine, de er altså sovet ude i telt. Hvad satan foregår der her? Hej mus! Hej mus! Er du stået op, mus? Hej mus! Jo, du er sgu da mus! Jo, du er! Åh, prøv at se en smadret kæl. Hvor, hvad sker der her? Oh, nej, hey, I skal betale husleje nu. Jeg vil gerne have, I betaler den husleje nu. Jeg vil gerne have, I betaler den husleje. I kan ikke bare bo. I kan ikke bare bo her. Det er vores have. Der er nogle psykopater her, de har sat telt op i vores have. De bliver pisse sure, når man kommer og beder om, at de kan betale en lille smule for at være her, ikke også? Altså, jeg kan ikke spille fodbold nu. Nu kan jeg ikke spille fodbold nu. Det er skide irriterende. Kaster der kamera ind til dem, så kan vi se, hvad de laver. Der er nogen, der overvåger os. Hej mor. Hej mor. Spark den i hovedet, mor. Ej, hvor er det grimt lys herinde. Det er forfærdeligt grimt. Nå, det kunne de ikke lide. Jeg tror, de flytter nu, så. A few minutes later. Hey, så er det kraftedeme op med jer begge to, mand. Ved med dig. I kan ikke bare ligge derinde. Prøv, I skal betale husleje. Hvad laver du? Jeg tror lige, jeg kommer til at brække en arm derinde. Betal huslejen. Oh, shit. Du er pæt. Det viser sig, at hippierne altså ikke vil forlade området her. Bag mig her, der har de så altså slået telt op, og de vil altså ikke betale husleje. Vi betaler! Ved med dig! Ja, det er den reaktion, de alle sammen har, ikke også? Men så er der jo ikke andet at gøre. Betal den husleje! Ej, for helvede! Hvordan fanden kan du ikke ramme? Nu er det sådan, at vi er nødt til at tage andre metoder i brug, så derfor har jeg fundet den her, og det der sker nu, det er, at jeg har ikke andet valg. Jeg er nødt til at gøre det her på den hårde måde, og I skal jo kigge væk, hvis ikke I har lyst til at se det. Jeg vidste ikke, hvad du havde, så du kom ind med en serv, så tænkte jeg bare, hvis det var virkelighed, det var her, ikke også? Det ville være det sygeste i verden, jo. Var det ikke bare nemt? Det er rigtig psykopat, kom ind sådan der. Jeg blev faktisk f***ing bange. Altså, f***ing bange. Jeg kunne ikke se, hvad du havde. Du kan ikke sige f***ing på video. Jeg blev sygt bange. Altså, han kommer ind med en sav. Jeg ved ikke, hvad han har, jo. Jeg tænker, det er en kost eller sådan noget. Så kommer han ind med en sav, og det er jo sindssygt, det der. Prøv lige, giv mig lige 2 sekunder. Altså. Ja, sorry. Så er der boller, og det er ikke min egen. Nu er Rebecca i sit rette element. Okay, jeg vil slappe af. Slappe af. Good stuff. Den er den gode til dig, Alexander, som ikke klarede det. Og det her, det er jo bevis på, at hvis man er meget grim, så kan man faktisk også udføre ting. Så er der simpelthen morgenmad. Det er Olivias boller. Og jeg må sige, at de er markant pænere end vores. Store fede boller, ikke også? Grunden til, at det kun er mænd, der er bærer, det er fordi, at de fra starten af deres liv altid har bagt rundt på nogle boller. Altså bagt. Ikke bagt, men brød. Jeg bager brød. Bager. Bager boller, ikke også? Bager. Er du ikke stolt over mig, mor? Jeg bager boller, mor! Nå, så er kvinderne rigtig kommet i køkkenet, hva? Ej, okay, så. Okay, rolig. Okay, rolig, rolig. Vi er kommet i sommerhus med pigerne. Vi har lige fået noget morgenmad stået op. Den her dag, den bliver rigtig sindssyg. Vi vlogger selvfølgelig det hele. Det er en kærestetur i sommerhus, og vi har glædet os sindssygt meget. Vi tænkte, vi vil gerne lige prøve noget. Vi har set det her på TikTok. Forresten slet det, for ellers ved alle kineserne, hvor du er. Ja, det er det værste, der findes. Det er så værd at få sand i noget forhuden, og det gør man tit her. Vi skal prøve det her, hvor man lige... Vi tager sådan en slow motion video, hvor vi sådan hopper, og så sker der sådan et eller andet med ens ansigt. Okay, jeg starter. Okay, så er det din tur. Kig dine øjne, mand. Det er sådan en gammel mand eller sådan noget. Kig dine øjne. Okay. Det er sådan en gammel mand! Mus, du skal også prøve det her, Mus. Okay. Så er det mig. Vi kører. Du må ikke tage fra med dine. Åh! Min ryg, mand! Åh! Jeg fik stød helt op igennem ryggen, for jeg ikke må tage fra knæene, mand. Så det der stød, det bare... Det er derfor, man har knæ. Jeg havde været med dem. Ej, jeg tager ikke. Okay,
Okay, nu lige ud. Hvad gør du? Søs, tag fra i knæene, I skal. Gør I noget med, gør I noget bestemt? Nå, nu skal vi se det. Nu ser jeg ikke der sker jo ingenting med dig, mand. Hvad er der galt med dit ansigt? Både hvis du tager trøjen af her, og så lige hopper igen. Hej! Vores far, han er sådan en rigtig altingmand, så han er i gang med at bygge alle mulige ting. Så lige nu der er han i gang med at bygge sådan en mærkelig vindue heroppe. Og det ved jeg faktisk ikke hvorfor, fordi... Altså, der er jo ikke rigtig nogen grund til, at du kan... Det er lige meget. Og så har han den her. Det ligner lidt sådan en usikning. Hvis jeg skulle vælge et våben i en zombie apocalypse, så ville det her være en af mine våben. Det er jo næsten en... Det er jo ligesom en gun, jo. Så meget også, vi også lidt håndværker nu. Skal vi lige prøve at vende forhud? Du lige sætte forhud på. Det er faktisk en god idé. Jeg har altid gerne vil prøve. Jeg kan man se trykket hernede på den her? Ja, ja. Det er fint. Har du nogle sidste ord til kronen? Skal jeg holde den, eller hvad? Nej, skal jeg holde den. Drøste vi den. Er vi klar? Okay, så tror jeg også, at jeg er ved at være klar. Er vi klar? Hold på toppen med fingeren og skud ind i siden. Okay, rejs til munden. 3, 2, 1. Var det det? Jeg er dressed up til en explosion. Jeg har forventet en explosion. Det var røvkedeligt, det der. Okay, lad os skynde os at drikke den. Vi kan stadig noget at drikke. Hold kæft, man. Vi fik den op, man! Jeg håber ikke, det der sømmer splintret ind i den. Okay, så lige nu der har vi ikke rigtig nogen sådan plan om, hvad der sådan lige skal ske i dag. Ja, så. Men vi ved ikke rigtig, hvad der skal ske resten af dagen. Planen var egentlig i dag, vi skulle ud og spille minigolf, men der er simpelthen så mange mennesker her. Om det kender. Ja, du gjorde fuldstændig. Det er ødelagt. Sorry, er I okay? Er I okay? Den første ting, vi skal gøre, det kan være, at nogle af jer derude har set det før. Det er simpelthen, hvor man skal være fire mand, og så skal man stå i sådan en firkantagtig. Og så skal man lægge sig ned på samme tid, og så kommer man til at ligge oven på hinandens knæ. Og så kan man faktisk, ja, ligge ned, ikke? 3, 2, 1. Ej, det kan ikke. Åh, for helvede, mand. Så har jeg en leg. Så man skal hoppe i en firkant. Starter jeg med at hoppe ind i midten. Nej, det er sgu da ikke sådan der. Er det sådan? Ja, I skal hoppe på samme tid. Nej, det var Marius. Stop. Så gør vi noget andet. Vi laver den ultimative troskabstest. Der er en, der stiller sig på en stol, vælter bagover, de andre skal gribe ham. Det gør vi nu. Så jeg stiller mig op på den her, så vælter jeg bagover, og så skal I gribe mig, okay? Okay, I skal gribe mig. Hvor er I henne? Altså, tager jeg ikke. Ej, du skal i hvert fald ikke flytte dig, for det er mig, der falder ned og brækker nakken. Jeg stoler på jer. Jeg har en mørk stol på. Ej, det er nøjere, det her. Jeg er en mus! Jos, vil du gribe mig, hvis jeg faldt? Nej. Jeg håber fandme ikke, det er jeg bliver... Du sagde ikke engang noget, du skulle lige sige et eller andet, så vi ved, du falder, mand. Det er sindssygt. Sorry, mand. Jeg ved, så er en anden, der ikke pludselig gider. Skat, jeg skal nok prøve at gribe. Jeg falder igennem, så jeg ikke på os. Håber, jeg ikke dør. Mine ører, mand. Åh, du skriger højt, mand. Hvad så, hvad hedder du? Jeg hedder Willem. Hej, Willem. Jeg vil gerne have et billede. Ja, selvfølgelig. Så tager vi et billede. Så hjælp lige med at presse. Kom nu! Vi skal godt købe, mand. Ja, vi tager ham her. Hold op med det der. Altså, du skal ikke smadre mere i dag. Ej, jeg skal ikke. Godt fyr på det. 2 hours later. Nu skal vi altså spille noget kongespil. Er I klar? Hvor er det fedt? Nej! I har ramt 3 i første runde, mand! Det er anden gang, der sker noget med jer. Vi skal altså passe på at bo her. Er I okay? Mm.
Ja, nu er lige kommet en masse gæster på besøg. Vi har lige fået lavet et lille bål og fået hævet nogle drikkevarer op. Så vi skal bare bruge aftenen på at hygge, drikke noget vand. Masse vand. Ja, så ved jeg, om vi finder mere for i dag. Og hvis vi ikke gør, så tusind tak, fordi du så med på den her lille video her. Det har været rigtig sjovt at have med her i sommerhuset. Det er jo en lille tradition, når vi filmer en vlog, når vi er heroppe. Så må jeg altså ikke glemme at huske at like videoen. Hvis I godt vil have flere vlogs på kanalen nu, når det begynder at blive sommer og begynder at blive varmt igen. Så nu kommer der lidt flere vlogs ud på kanalen. Og så må jeg altså ikke glemme at subscribe til kanalen, hvis du ikke gør det nu. Vi ses bare i næste video. Vi ses. Hej.